Hej, jeg hedder Leroy Jeffo Mortensen. Jeg bor i Helsingør. Siden 2007 og frem til i dag 2025. Men 2023 skrev jeg en udmelding til Familieretshuset. Og i år 2024 fik jeg et afslag. Eller jeg ventede på afslaget, men jeg vidste jo godt, at min afgørelse og min ansøgning blev afvist i år 2025. Men jeg har jo også sagt på de sociale medier, Facebook og andre sociale medier, hvor jeg har fortalt min egen version af historien, hvordan man er blevet dårligt behandlet af danske myndigheders måde at takle en på. Og det betyder jo også en jurisag mod de danske myndigheder og de rådgivere og juridiske rådgivere, der sidder i de forskellige afdelinger i regionerne og i Familieretshuset og Ankestyrelsen, Civilstyrelsen og Justitsministeriet og de danske domstole og retssystem, som åbenbart ikke forstår, når man først udmelder sig i år 2023 og venter i år 2024 til år 2025. Men det er længere tilbage i tiden i år 2007, at jeg første gang blev økonomisk umyndiggjort, og lige siden har det været sådan efterfølgende, hvor det har været besværligt at få overbevist de danske myndigheders måde at takle udviklingshæmmede handicappede personer i det danske samfund. Desværre er det jo også sådan, i år 2019 skiftede de navn fra statsforvaltning til Familieretshuset. Og lige siden har der ikke været andet end problemer med de danske myndigheder og de danske offentlige myndighedspersoner. Skattevæsenet, det danske skattevæsen, ATP, Udbetalt Danmark, Danske Bank og deres rådgiver og danske forvaltningsrådgiver har jo ikke lyst til at tale eller kommunikere med udviklingshæmmede handicappede personer i det danske samfund.